der lagde vi ud med det første show. Det var på den gamle hæderkrone Cirkusplads Bellahøj, nordvest for København. 125 mand fra hele verden mødte hinanden der. Så stramt show. Siden har vi været på landevejen. Vi kommer til at lave cirkus i et halvt år. Vi kører rundt fra øst til vest og nord til syd. Vi laver 162 forestillinger i 104 byer. Så det vil sige cirkus op og cirkus ned nogle gange. Og i nattens smug og mørke bliver det så kørt videre til næste by. Sådan er det. Og de drenge, der tager sig af det er også dem, der tager sig af manation. Det er en slags ninjaer. Lyd og lys, og samtidig også, mine damer og herrer, kapelmester Senor Fabio! Fabio, ascolta, io mi lancio per aria salto mortale. Så Januar. Hej publico, og nu jeg springer op i luft, jeg laver en tredobbel salto mortale. Jeg siger til publico, jeg laver en tredobbel salto mortale. Det gør du ikke, Tjekke. For det første er det ikke tilbage, og for det andet, så er du slet ikke højt nok oppe, hvis du skal 3 gange rundt. Du skal højere op. Hvis du springer nu, så banker du anden direkte ned i Lyngby. Du brækker halsen. Det er farligt. Det er rigtig farligt. Kom ned.